Velkommen alle sammen til et streaming highlight for juli, tror jeg, det hedder. Der er sket en masse ting, og vi har spillet Space rigtig meget, og det er gået totalt galt. Og alting er eksploderet, og alting er blevet... jeg er seriøst, jeg er flækket adskillige gange, der redigerer den her video. Der er nogle fuldstændig sindssyge ting, der bare ikke giver mening. Så hop ind og se den, og eventuelt, hvis I synes, de her Twitch highlights er mega fede, så skriv det lige, fordi så laver jeg et med næste måned også. Fordi det er noget, vi skal i gang med igen. Det er pisse sjovt, og det er godt content. Så nyd videoen. Ha' en dejlig dag. Vi ses. Jeg får den hele hoveden lige nu. Ej, jeg bliver klemt. Jeg bliver klemt, Chad. Jeg bliver klemt. Nej. Nej, jeg vil ikke dø. Nej, nej. Nej, for helvede, Chad. Nej. Nej, nej. Nej. Ej, der døde jeg. Ej, hvad fuck? Hvad har jeg lavet? Hvad fanden har jeg lavet det her? Prøv at se det forreste hjul, det drejer op og ned. Hvad mener du, mand? Hvad fuck sker der? Jeg var sådan, hvad fanden sker der? Ja, det var bare så godt. Kom. Ja, du skal ikke strække dig. Du skal komme op til far. Nej, du skal ikke strække dig. Kom her. Kom. Hej. Hej, Basse. Hej, store hund. Er du fars? Hvad? Så siger du også. Det gør de. Hvor ung er han? Nemo, han er 6 år. Lige her, mand. P. Der er kobold. Kobold. I need this. Det er ikke den forkerte vej. Det her. I need this kobold. I really... Hvad sker der? Hvad sker der? Hvorfor springer jeg i luften? Nu bliver jeg grindet af mine egne drills. Jeg sidder ikke og laver noget under bordet. Det kan jeg garantere jer for. Det gør jeg ikke. Det er... Jeg skulle bare lige... Kom her også, så skal jeg smække dig i røven. Er du ikke med? Ah, fuck. Det er en skråning, det her, det ikke? Oh, nej. Nej, ikke save nu, spil. Du skal ikke autosave nu. Don't auto... Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Chat? Nu vil de ikke igen. Ej, det magter jeg ikke. Jeg magter det ikke mere. Den der connector bliver ved med at fucking unconnecte. Og hver eneste gang jeg connecter den, så crasher det fucking lortespil. Nu er det crashet igen. Nu er det bare igen. Og jeg har markeret den rigtige connector, jeg bruger. Ja, donationsbeskeden, så I kan følge med. Så I kan se, hvad pengene går til, så I ikke bare sidder og tænker, at jeg køber stoffer og damer. Jeg kunne godt finde på at købe damer for det. Hvis ikke jeg havde Maja, så havde jeg nok købt deres gild i S-korts, men det gør mig altså... Lad os se, hvad det sker ikke, det her. Nu har mit hår opnået its final form. Og det synes jeg sgu godt, vi kan tage med. Og lave et klip af. Er rimelig voldsom stor. Dansk. Ligesom en pik. Ej, hvad sagde jeg der? Hvad siger du? Sådan der. Nu burde den køre ned. Ja, tak. Så ser vi chat. Nej. Ej, nej. Nej, hvad sker der? Hvad sker der, chat? Nej! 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 For fuck's sake! Der står bare der og dimser til. Hvordan kan det kunne ske, mand? Hele lortet er bare en nejlættet om på sig selv. Hallo? Hvad sker der? Hallo? Nej, hvad laver den? Nej. Ej, for helvede, satan. Der er bare endnu mere, der ligger dernede og eksploderer nu, mand. Nej. Jeg forstår det ikke.
landet her, mand. Jeg blev slået ihjel. Det er det, jeg sagde, mand. Jeg blev slået fucking ihjel af det der lort der. Det der radioaktiv pis. Det der fucking radioaktiv lortepis, der ligger dernede. Så er det her. Okay, det var ikke planen. Åh, nej, ikke klang. Eruption! Det er sten i skallen. Nej. Men jeg tænker, at vi skal ind og voldtage nu, og så... Overhovedet ikke. Nå, men så streamer vi lidt mere, så... Nej. Men jeg må gerne gå ind og shoppe på Wimbledon. Ja, ja, nå ja. 1.000 millioner kroner! Hold nu kæft. Så har det sgu ud, gamle. Evil Dragon, for helvede, du skal have skilte, var garm dreng. 1.000 millioner milliarder kroner lige ned i guksen. Tak skal du have. Pas på den der, skal. Meget godt. Selve videoen her er kun 6 minutter lang. Jeg synes stadig, den er fucking sjov. Og jeg skal nok komme med endnu en video fra den her måneds klip. Jeg tænker, at vi spiller mere Space Engineers, så kommer der garanteret noget andet, der fuck op. Det skulle ikke undre mig. Det kan også være, der kommer en Red Dead Redemption special. Det, hvis I vil have det, så skriv det. Vi kan have en fantastisk dag. Mit navn er Gex. Og det er sgu sjovt nok at lave Twitch highlights. Det kan vi godt lide, Jan. Det kan vi godt. Vi ses over på Twitch, hvis det er, ikke? Twitch TV skal også drække Gex YT, ikke? Nede i beskrivelsen også.